Hej, jeg hedder Peter, og det her er den første video i en lille serie om at skrive bedre objektorienteret kode. Alle lærebøgerne, de siger jo, at man skal planlægge og designe sin kode ordentligt fra starten, så er det nemmest og rarest. Men vi ved jo alle sammen, at det ikke altid sker. Især når man er enten er lidt uerfaren eller bliver lidt ivrig, så koder man tit af uden at tænke over det ordnede, design. Derfor har jeg lavet den her lille serie, hvor jeg tager et stykke kode jeg har skrevet, som er så langt fra objektorienteret som overhovedet muligt og så vil jeg igennem en, den her serie af videoer gradvist forbedre det, blandt andet ved at kigge på nogle af principperne i GRASP, men også sådan mere i det hele taget generelle gode practices inden for objektorienteret kode. I den her den første video, der vil jeg bare vise eksemplet på øh, programmet, jeg kører, og vise, hvor galt det står fat. Men lad os kigge på applikationen. Det er en lille database, Studentbase 9001, som kan liste en række studerende. Hvis jeg skriver et her, så kan jeg se, der er 33 studerende. Der ser velkendt ud. De har alle sammen et hus, de bor i, og nogen har to navne, og nogen har tre navne de ser velkendt ud for nogle af jer. Man kan så, hvad hedder det, vi kan lede efter, hvis vi vil slette en studerende, delete en, så siger det, at vi skal vælge en først, så lad os prøve at finde en, en der hedder noget med Harry, lad os sige to, så kan vi slette, så siger vil du virkelig slette Harry Potter? Ja, ud med ham, og så lad os liste den, og nu kommer det bare fuldstændig vilkårlig rækkefølge her. Så men hvis vi bladrer tilbage, der vi havde det er den her fil, det hele bliver gemt i. Og der kan vi se, Harry Potter lå lige efter Parvati. Og det gør han ikke mere. Og hvis vi så exiter den her, så gemmer den listen. Og han er nu også fjernet herfra. Hvis vi starter den igen, Applicationen. Vi kan, så kan vi også. Vi kan liste alle students. Der er 32. Så kan vi oprette en ny. Se, okay, vi vil oprette Harry med efternavnet Potter og mellemnavnet James. Og han bor i Gryffindor. Og hvis vi så lister dem, der er 33, står der. Så kommer han her i slutningen, og vi kan exit. Det program er lavet med hele to klasser. Student, som indeholder informationer om en student. First name, last name, middle name og house. Og der er nogle standard getter og sætter, og som vi kan se, nogle af dem bliver ikke engang brugt. Sætterne bliver ikke brugt noget sted. Og så har vi vores main program med en main metode, hvor koden ligger ordentlig bunke. En stor metode. Hvis vi kigger på strukturen, så er der kun den ene metode. Men lad os lige kigge på den og gå igennem og se, hvad den egentlig gør. Bare for at få et overblik. Den har en arraylist af alle students. Og det første, der sker, er, at den loader en fil ind med en scanner. Og den læser hver linje, splitter ved semikoloner, fordi linjen ser sådan her ud. Der er et semikolon, semikolon, semikolon. Og den ignorerer den første, fordi der står bare overskrifterne, det, er, eller en overskriften, det er ikke en student. Og så siger den, at den første del af fornavnet, som efternavnet, mellemnavnet og huset. Hvis mellemnavnet er tomt, så sæt det til 0. Opret en ny student og tilføj til Array-listen. Okay. Så i gang med brugerfladen her hvor vi kan vælge Liste alle, Find en, Edit, Delete og Create og Exit. Hvis vi trykker Exit, så gemmer den listen, først så skriver den standard overskrift ud, og så kører den igennem Alle Students. Hvis det mellemnavnet ikke er nul, så skriver den det ud med fornavn, efternavn, mellemnavn og house. Hvis der ikke var noget mellemnavn, så skriver den ikke mellemnavnet ud. Og slutter af med at flushe og exite. Okay. Så har vi den her, hvor den lister alle. Kører igennem af listen, ligesom før. Hvis der ikke er noget mellemnavn, så skriver eller hvis der er et mellemnavn, hvis det er ulig med 0, så skriver den mellemnavnet ud imellem fornavn og efternavn, og ellers så skriver den kun fornavn og efternavn. Og så skriver den til sidst, hvor mange der var. Hvis vi vil finde en, så ser det straks lidt mere kompliceret ud. Der beder den om en, en søgterm, og så opretter den en liste over found students, og så laver den et eller andet her, hvis at okay, køre igennem hele listen, alle, list, alle students i listen, og hvis fornavnet indeholder det vi søgte på, eller efternavnet indeholder det vi søgte på, eller der er et mellemnavn, og det indeholder det vi søgt på, så bliver den tilføjet til vores liste af found students. Hvis der kun er en, så gemmer vi den i en current student og siger, at den er fundet. Hvis der er flere end en, så siger den, at den fandt flere og skriver en liste ud og beder brugeren om at indtaste et tal, som er index plus 1. <tryk> og hvis der bliver indtastet et tal, der ikke passer, så beder den om et nyt her. Og ellers så siger den, at så har den fundet en student. Og den tredje mulighed er, at der ikke blevet fundet nogen overhovedet. Så siger den, current student er noget. Der blev ikke fundet nogen. Og så har jeg edit. Den har jeg ikke fået lavet. Den kunne jeg simpelthen ikke overskue. Uh, så det er en fremtidsudvidelse, men jeg tror, jeg vil have det lidt mere objektorienteret for, at den kan implementeres. Og så har vi delete, og den siger så, hvis current student er ulig med noget, altså hvis den, op, hvis den tidligere i en søgning resulterede i, at den blev sat til en, så spørger den, er du sikker på, at du vil delete den her med det fornavn og efternavn? Så her opgav jeg simpelthen at kigge på, om den havde et mellemnavn eller ej. Så det bliver ikke skrevet Og hvis man svarer ja, så bliver den slettet. Øhm, og der bliver lige udskrevet, at nu er den slettet. Og den sidste mulighed her, hvis vi skal oprette en student, så spørger den om fornavn, efternavn, mellemnavn. Og hvis man indtaster ingenting, så bliver den sat til 0 en om havs, laver en ny student og skriver ud, at den er oprettet, og der er så så mange i databasen. Så det er jo en dejlig omgang kode, som ligger inde i main metoden det hele, så det er meget tydeligt, at der skal gøres noget her. I hver enkelt video i den her serie vil jeg så lave en forbedring. Og du kan følge med på GitHub. For der er et repository til hele projektet, øh, Battle at Care Student Base, og der ligger i main der ligger den færdige version. Men du kan altid gå ind og finde et en branch for en tidligere, og der er originalen her for eksempel, hvor der ligger den oprindelige udgave, som er den her store forfærdelige main metode, hvor det hele ligger gemt i, og der kan du så også øh, til hver video finde en, en en branch der hører til den. Linket det står i videobeskrivelsen ved hver enkelt. Så øh, lad os straks gå i gang i den næste video.